Jeg slipper altid lidt afsted med, når jeg siger til hende, jeg har også købt noget til dig. Jo, jeg har købt noget kasket. Hej og velkommen til Box Office. Det er blevet september måned, og vi er på vej ind i efteråret. Den fantastiske sommer er ved at være over, desværre, men vi går en tid i møde med en masse nye fresh kicks til efterårsbrug. Og som altid i det her program, så kan du vinde et par sko, som er inde i den her spændende sorte boks, men det kigger vi på senere. Vi har også en super fed gæst med den her gang, en gammel ven af huset. Han kommer lidt senere i programmet også. September måned byder på en masse spændende sneakers. Blandt andet så har Adidas varslet, at deres meget populære Temperun vender tilbage. En sko, som oprindeligt kom ud i 2014 i et par colorways, som egentlig ikke var sådan super populære. De stod til sale her og der, men efterfølgende er de blevet rigtig, rigtig populære og svære at få fat på. Selvom det var en almindelig release, så har priserne været ret højt oppe, så nu kommer den tilbage i en masse spændende colorways, som du kan se her. Den glæder jeg mig personligt også meget til at se komme tilbage i gaden. Og Nike, de har varslet, at deres Air Max Deluxe, som jo er en mega populær re-release og en retro-sko fra 90'erne, den kommer også i en all black og en all white version her i løbet af efteråret, eller her i september. Og ikke mindst så er Skeptor i gang med at tease sit tredje samarbejde med Nike, som også er på Air Max Deluxe-modellen. Sidst men ikke mindst, så har Nike også varslet deres helt nye follow-up til deres samarbejde med Acronym, hvor der kommer 3 nye Prestos. Den der Presto High, sådan lidt støvleagtig fusions Presto, som Acronym jo er sindssygt dygtig til at lave og bevæger sig godt i den. Den kommer i 3 nye colorways, som er sindssygt fede og rimelig crazy, som måske ikke lige en sko, der tiltaler alle, men en sko, som jeg tror kommer til at være en rigtig quick sell-out, så jeg tror, det er en sko, som man skal være vågen for, hvis man skal have fat i en af dem. Nå, lad os byde velkommen til denne måneds gæst, som er vores allesammen og god ven af Resets, Kenneth Ngoing, som vi jo kender fra YouTube, hans Instagram og ikke mindst hans fotografier. Han kommer her. Sker der, fan? Så bra. Er det godt? Ja, det er roligt. Godt at have dig tilbage i stolen. Yeah, they took my yeah! They took our yeah! Det er godt at tilbage. They Jo, took tak. your yeah! Statement. Statement. Vi skal snakke lidt om, vi ved jo, at en af de ting, som du aldrig har lagt skjul på, det er, at du er Adidas mand. Ja. Og jeg synes, det der er spændende, det er det, du har på fødderne. Ja. Som stadig i min optik er noget af det mest interessante, der er derude. Ja, altså jeg har kæmpet om at få den, siden jeg så den første gang i Rio de Janeiro, hvor der var OL, hvor Adidas har lavet sådan en camp derude, hvor jeg blev inviteret derhen for at lige tjekke det ud og tjekke alt det nye varer ud. Der var den der. Og på det tidspunkt, som jeg forstod det, blev den kun givet til deres OL-guldvinder. Og så lige siden der har jeg sådan set været totalt forelsket den, men det har bare været mega umuligt. Og så har min plug, Mathias on Fire, som også er for Reset, jeg lige giver ham en shot, skabte den så til mig. Og han var så tæt på at sætte beholde den, hvor jeg var sådan lidt, bro. Hvad er det ved den innovation i sålen hos Futurecraft, som tiltaler dig? Altså, jeg er jo kæmpe fan af Ultraboost-sålen. Men jeg kan godt mærke, fordi at jeg er rimelig platfod, at en hel dag i de sko, hvis jeg er på ude at rejse eller whatever, går rigtig meget, at mine fødder til sidst sådan synker sammen, så det går indad. Ja. Så jeg får ondt i anklen, og 4D-printet sål her, den er bare så lige det perfekt til, at jeg mærker det slet ikke, når jeg har den på. Så jeg vil sige, at Futurecraft har den rigtige blødhed for mig. Jeg er ikke sikkert, at den har det for jer andre, men for mig er den helt perfekt. Og så plus fordi jeg synes, det er en super fed og simpel sko. Ja. Og så bare fordi den er lidt rare. Jeg har ikke set andre i København eller i Danmark for den skyld gået i den. Nej, det tror jeg faktisk heller ikke. Så jeg har nærmest ikke gået i anden, siden jeg har fået den, så jeg er sådan... Tror du, det går den vej? Sådan, er det fremtiden? Ja, det synes jeg i hvert fald. I forhold til, altså, for sådan nogen som os, tror jeg synes, den er super fed. Ja. Altså, man får også the looks, hvis jeg går rundt ude på strøget, og der kommer nogle kids forbi, så jeg bare... du ved, så er de rimelig crazy over den, men jeg er mega glad for den, og tænker også lidt på at skaffe den hvide. Eller nogle af de andre, der kommer, men
koster bare kassen, jo. Ja, vi skal også snakke lidt, jeg ved, du som både kan se på din hat, men ja. også hvis man følger med på dine kanaler, at du er Supreme-fan også. Altså jeg har fandme købt Supreme i over 10 år, før det overhovedet blev hype, hvor man bare går ind i butikken, og så var der bare boxlogo, tror jeg, og sådan noget. Altså jeg kom i tanke om, at jeg har solgt 2-3 box sweatshirts i sin tid til på 100 kroner, fordi de har mistet farven lidt på loppemarkedet og sådan noget. Ouch. Og nu i dag, så bliver de bare solgt til 3.500, whatever, altså det er sindssygt crazy. Og nogle af de gamle drenge, som jeg også snakker med, som også samler på det, det er jo bare sådan, det er jo vanvittigt, hvad de sælges for i dag i forhold til, hvad vi gav for det dengang, og der var ingen kø og bla bla bla, men altså attituden inden for Supreme har altid været den samme, så de stadig sådan, har altid været stokker. Sidste år så den her Carlisle Group opkøbt 50%, og så er der mange, der snakker om at hypen så død, og hvad føler du her i 2018, og nu når man går ind i, de har lige launchet deres efterårssæson, er hypen død, eller? Nej, jeg tror det sgu ikke, altså jeg vil ønske den døde lidt på en anden måde, for min egen skyld, men altså så længe Hypebeast, Heist & Buy, de skriver om det, så falder det sgu aldrig til jorden. Det kommer til at indebære, at de i hvert fald skal åbne flere retailbutikker. Ja, det tænker jeg. Du ved, de har kigget på nye byer i Europa og alt sådan noget der, ikke? Så man kan sige, at det bliver nok endnu mere udspredt. Det tror jeg, og jeg tror måske også, det bliver nemmere for os andre at få fat på det. Og jeg tror, at resale-prisen ryger mindre ned, hvilket også er mega fedt på en anden plan. Desværre ikke for reseller-typerne og sælgerne derude. Men sådan er det jo, altså sådan er det med alting, det er det samme med Yeezy. Alting falder til jorden på et tidspunkt. Ja. Hvad synes du om efterårskollektionen? Jeg synes, altså den der kommer nu her torsdag den 30. august, altså lidt bare men jeg synes, kunne godt lide den første, hvor jeg var helt vildt efter at få den der Diamond Toolbox, og den fik jeg så også. Men den var der også i et par timer inden det røg væk. Ja. Og så tjekkede jeg hurtigt ud, og så bestilte jeg nogle andre ting, som jeg lige har hentet i dag. Og, det er det, du har lige været nede og hentet? Jeg har lige været hentet. Og du ved ikke, hvad det er, siger du? Jamen, jeg har sådan lidt, jeg trykkede bare hurtigt. Så jeg tror, det er noget med kasketter, altså jeg har købt noget smykke ting til min kæreste. Og, sejt. Jeg slipper altid lidt afsted med, når jeg siger til hende, jeg har også købt noget til dig. Jo, jeg har købt noget kasket. Det skulle da... Jeg vidste ikke, der var en 3M, man kalder det. Og så en Patagonia rip-off. Som nok mange af jer ved, jeg spiller rigtig meget hardball, og vi tager til sådan nogle militærsimulationer, så jeg nogle gange så spiser man suppe og alt sådan noget. Det er ikke selvfølgelig, så den har også været ude. Så skal vi se, hvad ud. Så har jeg selvfølgelig købt den her. Thermal. Mega nice. Så er der sådan en ske her. Sådan en ske. Nice. Jeg tror... der er også lidt... Der er en hoppebold med. Så er der sådan en hoppebold med, som jeg tror, de har sendt med til alle i den her... Er det rigtigt? Ja, det tror jeg. Det er fandme en god gave. Det var fedt. Tak, Ken. Og så en lille smykke ting den til kæresten her. Kan man åbne den? Ja, okay. Hvor man kan gemme sine kæder og så videre. Ja. Men merch, det hele kan ryge i min Diamond Toolbox. Sådan der. Fedt, mand. Nice. Og hvad går du ellers at lave? Jamen, jeg går og skyder rigtig mange lookbooks. Jeg har lige skudt editorial for Peter Faltofts merch, som bliver solgt nu her lørdag den 1. september. Ja. På Storm. Det er mega nice. Det ser mega fedt ud. Det er totalt military graded jakker, som kommer 30 pieces af. Okay. Og har jeg været til møde hos Udenrigsministeriet og skal lære nogle ting, der jeg kan snakke så meget om. Det er mega spændende at skulle... Med noget rejse? Noget rejse, og muligvis med en minister. Okay, spændende. Og noget mere, som I nok skal finde ud af på et tidspunkt, når jeg må fortælle om det. Spændende. Ja, og så er det bare Adidas som sædvanligt, og Mercedes, som jeg arbejder med sammen med. Ja. Og ja, så min YouTube-kanal, som jeg gør for hyggens skyld. Stærkt. Ja. Fedt. Husk at følge med i alt, hvad Kenneth går og laver på hans YouTube, eller subscribe, og på hans Instagram, eller follow, og så er jeg sikker på, at I kommer til at vide meget mere om alle spændende projekter. Kenneth, tak fordi du kom. Ja, tak. Optur, altid fornøjelse. Vi siger tak til Kenneth, og nu, som lovet, så skal vi til denne måneds konkurrence, hvor I denne her gang kan vinde en helt ny NMD fra Adidas, som hedder en TS1 PK GTX. GTX står selvfølgelig for Gore-Tex, hvilket jo er perfekt til efterårsvejr, og den ser sådan her ud.
en rimelig speciel mid-NMD version, kan man sige, som er dækket i deres net her, all black, sort sål, og så med sådan en, ligesom sådan en slags ekstra pløs hen over snørebåndene, som skjuler snørebåndene, som gør, at sne og slud og vand ikke kan komme ind opfra. Og så er den jo så lavet i Gore-Tex-materiale, som også står her på siden og indikeret her med det lille logo. Og en sko, som sorte sko er jo altid gode, når vejret skifter. Så jeg tror, at det er en god efterårssneaker, den her. Den kan du vinde, og det kan du som altid se, hvordan du gør lige hernede. Det var det for den måneds Box Office. Husk at se med på Resets kanaler, hvor vi snart lancerer vores helt nye Inside the Box-sæson med en masse spændende samlere, både piger og drenge. Og så ses vi næste måned til et nyt afsnit af Box Office med en masse nye sneaker releases og en ny gæst.